Hej, mit navn er Janus Stressausen, og jeg har i dag besøg af en lille kineser og en anden lille person, der hedder Thomas Stærk. Og jeg vil i dag vise jer lidt af vejret rundt omkring i Danmark. Her i Jylland, Nordjylland kan I se, der bliver lidt skyet med lidt regn. Og heroppe, der er der nordvestlig vind. Og på Fyn, det bliver ganske soligt med masser af sne. Mens alle er ligeglade med Sjælland, så vi går videre til Sydjylland, hvor det er overskyet med regn. Det der skal ske i dag, det er at vi skal fortælle lidt om vejrsituationen i Europa, ikke? Vi har her lille Polen, det er meget dårligt vejr, med hentydning til sort arbejdskraft på vej op mod Danmark. Det kommer simpelthen med blæsten. Der kommer et lille lavtryk der, og det bliver skubbet hele vejen op til Danmark. Det bliver forfærdeligt. Rigtig dårlig finanskrise og alt muligt. Det bliver ikke så godt.